Jeg hedder Christoffer Silkowitz, og jeg er direktør for Kabuki Børnetøj fra Herning. Jeg mødte Thomas fra Zero Emission ved Tour de France event i København. Så tog det ene ord det næste, og så er vi her i dag. Når vi laver børnetøj, så er det jo næste generation, som er vores forbrugere, og næste generation, som vi har ansvaret for. Og derfor så giver det jo total mening, at vi også på det her område inden for el og energi kan tage et skridt i den rigtige retning. Vi har jo en storebror i Lego, som selvfølgelig også kigger på sådan nogle ting her, og da vi præsenterer projektet her for dem, så er det også det første spørgsmål, der kommer fra dem, ligesom det også kom fra os. Hvad gør man med al den jord, man egentlig bruger til det her projekt? At man tænker og husker biodiversiteten ind i det, det er bare et plus. Jeg vil lige sige, udover Jonas Vingegaard vandt før omtalte Tour de France, så var det største takeaway for dagen. Det var egentlig, at jeg mødte Thomas, og vi kom i gang med det her. Jeg havde store forventninger. Det har overgået alt. Jeg synes, det er virkelig imponerende, hvad man har skabt her.